Ej, der er bilen! Jeg fik en besked. Fuck, der er slender. Slender. Slender var en anden af mig før. Hvad? Hvad sker der egentlig på skærmen? Det er dømmer, det er jo det, jeg har tænkt på. Det er jo råd grim. Han giver jo ikke noget shot. Ja, bare vent. Fuck, nu er jeg løbet hele vejen her hen til igen. Han står alt muligt til bedre sted, når du vinder dig om, og lige med det bliver også bare vendt om. Ja, han giver ikke noget shot. Nå jo, men når det bliver så... Nej, du kan ikke løbe mere. Nå, men når han lige vil ikke give, når han vinder personen. Ej, jeg løb bare. Nej, det er fordi, han ikke har mere energi. Jeg tror, han kan lide det. Jeg tror også, det er godt lige slender. Så prøv bare at lede efter ham. Slender! Slender, der fik der vidt. Salt, du kan gå ind, ikke? Ja, nu er jeg tilbage igen. På YouTube, så kan du se, ham som spurgte slender. Vi kan prøve at gå ind og se, hvad I kan. Så er du ved at blive igen. Bare. Nå, jeg har fået en. Det er uanset hvad. Det er, når du nåede på det, så større. Har du nået op på det? Når du tager det op. Ja, så har du fået det? Er der ikke det bilen, du husker, som om der er her? Nej, kom. Hvor fanden er det? Gå ned den anden vej. Jeg løber bare. Den anden vej. Du skal ikke tilbage til huset igen, jo. Der er en ved huset. Mega en tur. Gå ind i huset. Der har jeg været. Har du aldrig spurgt Kasper, kender du ham? Ja. Har du set noget spil? Helle, hvor er det godt? Altså! Ja! Hahaha! Hallo! Hallo! Hahaha! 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 Ja, den hænger helt op i øvrigt. Altså! Nej! Det skulle også være sjovt. Nej, ikke mere. Ja. Jeg er fucking koncentreret og slender lige nu, mand. Altså? Ja. Fuck, du lyder som om der er nogen efter mig. Bæææææ! Kan man ikke, når man kan ikke holde op, det glemte jeg. Hvad fanden? Try. Jeg stormer væk fra huset. Ja, jeg har fundet. Det er sådan, jeg tæt på. Ej, fuck. Det er grotten, ikke? Ja. Nej, det er. Har du været? Nej, jeg har ikke været det. Har du været det? Jamen nej, jeg har ikke været hele musikken. Det er sjovt at spille. Det er sygt, hvis jeg stod lige om hjørnet. Hold kæft! Det gør man før Kasper. Hvad? Der stod han der. Jeg tror også snart lommelygten den går ud. Hvad gør man så? Kan du bare ikke noget lys? Jeg ja, bare vent lige om lidt, jeg står også og slukker til mig. Ja, jeg vender mig om. Jeg har lige vendt mig om. Nej, nej, nej. Jeg tror ikke, jeg løber. Fuck! Sådan der.